Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi et creative map sammen med Sagi, Beamste og Isco. Og det er simpelthen et escape map med 100 levels. Det var et okay map. Det var ikke det sværeste. Det var lidt griner nogle gange, fordi vi drillede lidt hinanden som ting. Så det, på den måde var det meget sjovt, men det var ikke det sværeste map. Men det var som godt nok alligevel. Så ja. Enjoy. Det vi er samlet her i dag for. Det er I sikkert nysgerrige omkring. Det er jo meget. Ja, det er meget nysgerrige omkring. Jo, men jeg er helt vildt. Er det det, jeg ved, det er, eller er det noget andet? Jamen for helvede, kom her. Undskyld. Det vi er samlet her i dag for, det er... Jamen, det kan være lige meget. Hvad er det, vi er samlet? Nu har du ødelagt den. Jamen, det er godt. Så vi ses, når der er event. Okay. Er tak for, at I så med på den her video. Vi er færdige. Ja, jeg lever. Ej, hvem siger, det må du ikke. Okay. Der er noget med 50 level til, det er det for. Never mind. Kom her. Jeg er her nu. Hej. Er det anden gang nu to, at han har slået det hele ihjel, eller hvad? Nej, hvad? Hvad? Jamen, jeg viser bare lige, hvad ellers er. Okay. Jeg røg ind. 100 rooms! Skal man have mappet af, tror vi? Nå ja. Jeg er midt ud i rotten, kan jeg se her. 100 rum. Så, drenge. Yeah. Vent. Så er vi klar og parat til start. Ja. Yeah. Vi kan ikke stoppe musikken. Nej, der er ikke musik. Der er ikke musik på. Der er ikke noget musik. Hvad kælder du? Så ja, okay, kønne, hvis du har læst på væggen, så kan det godt være det. Hvad står der? I recommend turning your minimap off. Nå, det okay, det er gjort, det. Vi er professionelle. Okay, bare Go! Ej, der er plads til fire mand her. Var det først lidt? Ej, vi er kloge. Der dør man. Dårlig kugle. Der dør man. Man tager den anden vej, tror jeg. Det er så sikkert bare en milliard levels, der bare er altså walkthrough. Ja, det burde det være, når der er 100 baner. Ja, Isco, du er tyk. Tak. Det er tæppet. No. Open, den dør. Ej, jeg er fast. Fisk igennem, det er fisken. Det er altid fisken. Er det fisken? Det er ikke fisken. Det er aldrig fisken. Det må være den her. Det er ikke lampen. Det må være den her. Nej. Der er den dør bagved, jeg drenger for helvede. Nå for fanden, der står ikke åben med mig. Okay, men jeg åbner ikke døren. Det bliver en af jer. Det kan man ikke engang. Nå, man kan gå rundt om. Den spottede jeg lige hurtigt, den der. Isco, du er tyk. Vi er alle sammen tyk. Sådan der. Kæft. Jeg kan ikke komme ud af det. Nej. I skal ikke lade Bimse komme derop, fordi han kommer til at stå. Nej. What? Skammet. Oh my god. Bimse. Gå lige. Åbne. Yes. Er der kun på de første disco? Ja, det kan godt. Jamen, det er den vej, man skal. Der er bare sådan en besked, hvor der står fail for it. Der er impulses. Okay. Ja, send os. Okay, jeg bliver bare banket ind i andre. Okay, der er to døre. Der er en helt oppe, og så er det den her. Jeg tager den her. Det er den her. Det er den her. Det er den her oppe. Oh my god, så rører du op, og jeg har ikke fanget ind i mig. Hvor er hullet, Bimse? Kan vi finde hul? Du fandt hullet. Godt fundet. Nej. Hvad er de her gang i deroppe? Vi skal ned. Åbenbart ikke. Det tror jeg ikke. Jo, vi skal. Hey, hvad står her? Unlock door. Er den her åben så? Nå, det var sikkert låst. Ah, smart. Det går godt, du havde med episk, hvis vi havde tjekket det inden. Det er det her klædeskab. What the? No way. What? Wait, what? Jeg ved ikke, hvad der gjorde det, men der var virkelig smadret. Jeg smadrede en seng. Godt gjort, Bimse. Bliv ved. Ja, så er vi så stort. Okay. Ja. Kom igen, drengen. Der var et rigtigt sted, åbenbart. Hakker. Nice. Ja. Okay, nu der skal vi have movement. Hvad helvede er det her for noget? Jeg gælder på Bimse. Bimse kan... Så altså, hvad er det her for noget? Kom så, Isco, du kan godt. Isco. Han kan. Jo, han kan godt. Let's go. Ja, han kan. Selvfølgelig kan han, altså. Nem spot, hvis du kunne. Jamen, jeg er faktisk lidt af en spotter. Joj. What? Sande, drengene. Jeg kan lave den der, Ej, så Bims han blokker. Han. Der er speed herovre. Så er vi alle. Skal der hoppes og blokkes? Isco får sat den lige spisvin. Bare fordi Isco er tykke angler i det skinne der, så synes jeg, du skulle snakke pænt der. Ja. No.
Nice try, mate. Ah, jeg går ud fra, at man skal have. Ja, det skulle man. Oh. Og mange levels. Vi har klaret 21 levels. Kæft, det går hurtigt. Det er klaret cirka 5 minutter. Hører man overhovedet op der? Er en rift? Dør jeg nu? Nej, det gør jeg ikke. Okay. Kæft, jeg er... I kan ikke finde mig. Du ved. I kan ikke finde mig. What? Hvorfor kan du hoppe ind i den der? Ingen idé. Det kan jeg bare. Hvad er den? Er det for noget skammeri? Wait! Ja, jeg fandt bounce pads. Jeg tager snemanden med. Hvorfor kan jeg ikke hoppe på den? Den der. Go! Hop, bitch! Nice. Er det du? Nå, den... Der er hernede. Hvad? Ah. Åh, der er også noget her. Umiddelbart, så vil jeg sige, han ikke er særlig god til at gemme. Jeg har en chill grenade. Fyrs. Kast den. Let's go! Nemt! Jeg ved ikke, jeg kan ramme den. Det kan være, det er fordi, jeg har is nemt. Oh my god, isko. Ej, jeg hoppede ikke. Let's go, Kuna. Nice. Kuna. Jamen ja, undskyld. Undskyld. Ej, det er ikke fedt, for jeg skal op ad den. Det ser sjovt ud, det her. Det ser sjovt ud, det her. Det her virker lidt som de der lejland, der er på sådan en McDonald's. Oh my god, ja. Og jeg skal lige danse. Og laver lige den der. Men fandt du vejen? Ja, fandt vejen. Lidt svært at forklare. Der. Tror jeg. Hey, vent, hvad? Er du her? Der er den der, ja. Godt forklaret. Okay, det bliver... Kan man hoppe igennem? Den der hopper jeg aldrig igennem. Det... Når vi har fire mand... What? Er der noget, man kan klikke på derinde eller andet sted? Men det er det, jeg tænker. Der er nu vil vi ikke hoppe igennem her, er det? Så skal man i hvert fald have sådan en... Jump the team! Ja, det er rigtigt på det map her. Man kan jo ikke tilbage. Nah, fuck. Det går, man bare skal ramme sådan perfekt. Ja. Der er jo ikke. Jeg tror, jeg brugte Isco til at... Isco? Okay. Du pust på mit hoved, drenge. Oj. Tygt hoved. Så er det så lidt af, at jeg mangler noget hjælp her. Jeg er jo hoppet. Jamen her kan vi godt sidde lidt tid, så tror jeg. Jeg blokerer vej. Nej, Isco, du skal ikke videre. Isco, jeg vil bare have pistolen her. Jeg vil ikke gøre, at det her er for en pistol. Det er sådan, du laver om til props. Jeg tror, den bedste måde, det er ikke at lave et spray i jorden. Ja, der er det. Ja, da. Nemt. Ja, det har jeg også gjort. Kan man komme igennem med den her? Det er den mindste ting. Den er ikke lille nok. Det er den her. Det er den her. Nej, det er den her. Drenge. Ej. Hvordan går ud? Cancel. Jeg har fundet en lille bamse. En lille bimse. Lille nice. Bimse. Shit. Den er lille. Nej. Nu kræver det faktisk noget skill. Jeg skal ikke time den der. Det kan jeg ikke. Ja. Nej. Den var meget hurtig den. Ja, jeg har den. Ja. Hvordan? Easy. What? Jeg gætter på... Er det nu? Nej. Ej, det er måske lidt ondt. Ej, det er for ondt. Ej, hvis det er bimse, så må man godt. Og så er det vel ikke. Nej! Så, ja, den er god. Ja, hvor nemt. Nemt. Hvad det? Er det... Kæft nogle neo-jumps, du ude i det, hva'? Det er simpelthen ikke et godt streak, det er det helt sikkert. Du er faktisk den eneste, der klarede det første try. Eller anden try. Det er ikke Counter-Strike, det kan jeg være lige det her, det er helt sikkert. Og tredje gang, lykkes gang. Nej. Okay, alt hvad der har noget med at gøre med at hoppe i det her spil, ikke? Kan vi ikke lige... Sådan, fjerde gang, lykkes gang. Du har kørt med de skørt, du. Hvad nu? Nå, for søren. Men skal ikke bare hoppe på taget. Jeg brændte ham! What? Bare husk, I skal hoppe på den, når den er på vej opad i stedet. Hvis den er på vej ned, så dør jeg. Ja, men den bouncer ikke lige i en position, hvor den... Ej, der var tæt på det der. Jeg kan godt hoppe 18 nu egentlig, om det skal noget. Let's go, Kuna. Let's go. Okay, så hjælper jeg lige... nej. Hvordan er det at være den sidste tilbage? Er du klar? Jeg acer den nu. Det er nemmere lige grafisk. Jeg acer den nu. Skal jeg lige have den line op her? Og så... så nu den lige. Nu skal jeg lige herop. Det kan jeg ikke, jo det kan jeg godt. Og så... Du skal være på vej opad. Nej, det er godt nok det mindste boost nogensinde. What? Du er Det var ikke meningen, men fint nok.
troede, jeg skulle til at hoppe igennem igen. Wait. Jeg troede også, det ville finde næste. Lad mig enter det lort. Hvorfor kan jeg ikke enter den? Kønne. Prøv til at holde det rigtige tidspunkt. Okay, mit spil er jo bug. Der skal bare spille. Ja, vi har scroll på. Jeg sidder simpelthen og ruller igennem, du. Wait. Oh, what? No. Det er smart. Så skete der så galt noget. Skal man ud igen nu? Nej, vi skal videre. Vi skal ud igen. Åbenbart. Åh nej. Åh shit, åh shit. Kan jeg lige låne et hoved igen? Hvad med vi tager tre ud, og så den sidste prøver? Wait a minute. Helfer ikke var den sidste. Helfer, jeg kommer aldrig igennem, hvis det er mig. Kan vi ikke bare respawn? Havde vi ikke checkpoint havde? Kæft, det er smart. Holy shit, hvor vi over. Shit, det er nederen. Hvad er det? Er det en skænd dernede? Nej. Kæft den forbi mig, altså. Jamen, jeg er ikke lige med. Okay, skyd. Det skulle. Åh, stopp den, nej. Lol. Vent, hvor langt er det? Hold nå, men hvor er hullet hen her, så tror vi? Derovre. Det var der. Jeg skyder på det der. Eller er det rigtigt? Jo, det var rigtigt, okay. Men kan man gå på den der hvide en der? Hvorfor kan man bare finde hullet med det samme? Altså, jeg skyder bare ud. Er det sådan? Skyt. What? Nice. Der vil nogen jo mene i fire levels over mig. Oh my god. Der vil nogen jo mene, at der er to, der blokker mig. Ja, det er også uheldigt. Jeg tror ikke, jeg finder ud af det selv. Wow. Bounce bad. Åh oh, nej. Det var en trap, men det var det ikke. Man skal der, man skal bare ind. Ja. Aha. Aha, hvad? Aha. Åh. Oh. Den er fortæller ikke ud, at du skal det. Den er glat. Den er glat. Nå. Hvorfor kan jeg ikke nå på juletræer? Åh, der. Hvad laver man her? Der er sådan en væg. Ah. Åh, oh, min tur til impuls. Hvad skal vi her? Åh, shit. Nej, nej, oj. Ah, okay. Wait. Og sådan der, okay. Nej. Åh, oh, nej. Not again, Vendy. Kan man ikke bare... Jamen, for helvede da! Okay, man må ikke, man skal ikke derned, og så dør du. Det er jo en falsk vej. Nå, wow. Oh, wow. Nå. Hvilken dør er den rigtige? Så er der ellers bare en milliard dør. Alle ved det, den her dør. Alle ved det, den her dør. Alle ved det, den her dør. Kan vi ikke bare sætte en ekstra dør? Boogie? Det er jo ikke noget med de her dør. Hvorfor står der boogie her? Kæft noget boogie. Oh, what? Oh. Når man skal danse? Nå! Jeg har rapgun. Skyd. Pløg. Ja, der er lidt. Man blokker. Når du går okay. Ned, kan du ikke bare blokere. Jeg kan ikke se den der. Det virker som et... Åh, oh, okay, no mind. Okay, jeg kan næsten ikke se det der jo. Ja, jeg skulle til at sige, det er også... Åh, sådan er brønt. Altid til venstre. Oj, okay, man skulle meget lidt til venstre. Man skal aldrig til højre. Det var meget lidt til venstre. Okay, men desværre ved det, hvis det er en rigtig 3D-labyrint, så er vi fucked. Jeg har klart, altså du skal bare gå til venstre. Du, der var, yeah, done. Der var, du skal tjekke der en var et hul lige i starten. Ja, det var en halv meter. Hvad fanden? Der. Okay. Altid til venstre. Det er lige en ost, det her. Hvad skal vi her? Wait. Åh. Give me. Lol, der er sådan nogle blokke her, som man ikke kan, som hvor impulsen rører igen. Det er sværeste mareridt. I kan simpelthen ikke få noget impuls. Jeg hader impulset, så er det for noget lortet, ikke? Er det ikke her på nogen stedans? Nej, det er jo den her, sådan borten plejer at svæve på det her. Men jeg ved ikke, om det har anden effekt. Der er et bort. Åh, der er et hul, okay. Okay, hvor er der et hul? Ja, ja. Det første sted, jeg kigger. Ja, skide godt. Og så sagde det er damerne først. Åh, oh, Bims. Den så du også godt lige, den der. Ja, den her. Ja. Jeg har intet set. Jeg har set den. Åh! Unds. Åh, oh, fedt. Ja, de helfer ved DJ helfer. Nå. Det er blot. Oj, det er fordi, det bliver meget svært, det her. Nej. Hvad var den? Nå. Ja. Åh, hvad er nu det her for noget? Nå!
Okay, så det er sådan en husfor, der er du må løbe-agtig ting. Ja. Easy. Oh shit, okay. Hvad er der, kunne? Åh, oh, den der. Let's go! Okay, vi nåede begge to. Wait. Hvordan fik du... Hvordan gjorde du det? Nå, der. Skal der skades, du? Nå, den. Shit. Det var sådan nogle af de sjoveste maps. Som fatter ikke, hvorfor der ikke er blevet flere af. Nå, sådan noget. Ice slide, ja. Nice. Ej, jeg håber lidt, du sådan røg tilbage med isen. Hvorfor er jeg lige så igen? Hacker. Der er en knap her. Jeg er klar på, at jeg lige har regnet den ud her. Ja, man skal respawn. Ja. Er der et pad her? Ja, der var sådan en effekt, der is kun gik over på den. Hvorfor respawner jeg så ikke på den rigtige side eventuelt? Det er bum. Get fucked. Hej! Okay. Velkommen til. Hvordan kom I videre herover, eller hvad? Nå. Åh, man er langsom her. Hvorfor er man så langsom? Hvordan kom vi videre? Åh, der, okay. Så er vi i Bimses hjem. Okay, jeg er død. Ja, denne her vej, drenge. Wow. Vent, jeg har det. Okay, den er lige låst. Den er låst. Vi skal lige låst op. Ej, drenge. Kan lige låst op for os, Cisco? Nej, den er stadig låst. Nå, okay. Den skal jeg over. Har de med tændt et eller andet her, drenge? Ej, der tændte du lige en fakkel. Nå, det var det her, eller hvad? Tror jeg. Også mig. Men når man... Ah! Nå, okay, de virkede som tændte den begge to. Okay. Nå. Mere parkour. Man skal sikkert herop. Det er åbent over dig. Det er... Nej, jeg ved. Det er sådan måske derovre. Okay. Der er nu af, det ja, men da, op, jo, for der er sådan en lille ting her, du hopper på. Ui. Nej. Jamen, bliver du glæsset ned igennem. Nej, eller hvad? Lige under dig. Der er sådan en lille bouncer ting. Nice. Jeg rammer kanten. Jeg kan ikke finde ud af det her. Ja, hvordan føles det, Kud? Det er ikke så godt. hvorfor rammer jeg kanten? Så kom! Så kom! Dumme klovn. Har den. Hallo. I'm not the clown. Jeg skal lige tjekke på hende. Skete der egentlig overhovedet nogensinde noget med dem her? Nej. De var der bare. Ja. Det var fedt. Er der ikke en portal heroppe? Der er bare ikke åbnet nu. Ja, det er rigtigt. Det kan man godt høre. Så skal vi tænde... Hvordan tænder man en portal, Isko? Det gør vi da her, dreng. Over her. Turn on. Hvor fanden er du? Nå, der. Ah! Sådan. Der. Så sidder du meget godt, Køn. Det gør faktisk. Jamen, du får lige lov også, så. Satan. Ja. Jeg kan ikke... Oh my god. Sådan der. Sådan. Oh my god, not again! Man skal... okay. Okay. Kop. Altså... den der. Hej, Saki! You bitch! Nej! Der var ellers lige ved at lave en episk overhælling. Ej, så lad da være, Bimse! Det er da ikke mig! Det er da i hvert fald dig, der gør det. Selvfølgelig er det da dig. Godt hoppet, Bimse. Hvad fanden har du der? Oj. Jeg fandt et hul. Hul. Jeg har også fundet et hul. Jeg er rigtig god til at finde huller. Det er lige dig. Det er faktisk... Hullekønne. Det er TV. Det er ikke TV. Der er noget her. Open. Det er sådan en vent. Den finder vi, jeg har før. Ja, lidt. Så er der reoler. Jeg minder mig om det der map nu, vi kom ind og ødelagde for os. Og Death Barrier. Nej. Det er fint, at den var allerede oppe i toppen, der er det vent. Ja. Ja, jeg fik checkpointet, men jeg døde stadig. Det er simpelthen for lavet så. Ja. Hahaha, what? The floor is lava. Go! Du når ikke. Ender Misko. Wait, åbner du den der dør, Bimse? Nej. Den åbner selv, eller hvad? Hvad? Dommer! Jeg står! Okay, vi venter. Det kan godt tage lidt tid, det her, Bimse, så vi stopper lige her. Ja, vi skal lige have de andre med. Altså, den her dør, den åbner sig selv lige før. Den er lukket. Nå, det var... Wait. Okay, godt åbner. Okay, ja, okay.
Godt. Nå. Den er låst. Nå. Du bare smadrer den. Okay. Hvorfor er... Åh, nej. Så er der krat i min riddle, så er der... du. Åh, nej. Skal vi til at oversætte? Det er så dårligt til. Det var planned. Jeg indånder ikke... Var det er planned? Nå, okay. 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 Hvem, så vi skal jo, tænke os om, inden vi bare... Der var kun én vandmuld. Hvad er bedst, når det er udlagt? Det må, være et, æg, for det er også den eneste mulighed, der er, tror jeg. Så. Nice! Ja. Wow. Det er godt med så mange valgmuligheder. Det er rigtig, rigtig gode muligheder, det er. Og, 3. Ja. Kæft nogle, kæft vi kloge. Det er et dårligt ordspil. Hvad er tæt, når man bider, ikke? Det... Jeg vil gætte på det saven der. Det er faktisk rigtigt. Kratte, man sav. Hold kæft, man, vi er kloge. Er der flere riddles? Ja. Hvad bliver vådere, jo mere det tørre? Altså, hvad er der muligheder? Hvad har vi af muligheder? Er tavle? Det er sgu det er rigtigt. Ej, han er løbet tør for idéer, tror jeg. Jeg har mange nøgler. Man kan ikke åbne noget som helst. Piano. Nå, tak. Nå. Okay, keys på den måde, ja. Okay, det fungerer ikke helt, når der vil oversætte. Nej, det gør det ikke helt. candle. Det er faktisk... Okay, hvor mange af de her dumme riddles er der, mand? Jeg går ud for, at der er 10. Ja, det er nok. Der laver jeg lige noget meget gæt. Ja. Damn. Det er godt gæt. Det er en bog. Ja, jeg læste den ikke rigtig færdig. Ja. Er der flere? Der er flere. Det er sådan en treadmill, er det ikke sådan en? Jo, det er sådan en her. Ja. Jeg ved ikke, hvad hedder det? Hedder den treadmill? Så! Der var en isakke. Ja, dårlig gæt, sakke. Også dårligt tal. Ja, det er lidt mærkeligt tal, faktisk. Er det ikke, jeg har brug for, at der er en kanon et eller andet sted på det map her. Ja. Åh, oh, nej. Har vi ikke engang spillet sådan en kanon-map? Jo. Det var et guft map. Og det var i den her stil, nemlig. Ja, det er også det, jeg synes nok, det er mere om. Hvis jeg nu flyder hop, så vil jeg have klaret det her map. Ah, hvor skal man hoppe ind? Nå, derovre. Aha! Not like this. Nej! Jeg vidste det. I knew it! Nej! Det var alle med mig nu. Åh, nej! Jeg synes, kvinde havde prøvet at sætte over mig. Nej! Snydt! Prøv lige, I skulle drabe. Nå, nej. Nå. Ej, hvem drabte mig lige? Nå, vi sætter dernede måske. Ah. Ja, det er faktisk smart. Så er det også derfor, man respawner på den anden side igen, når det er han dør. Hvordan døde du ikke, Isco? Ja, det er rigtigt. Så er der kratte med Temple Run. Ja. Meget lille Temple Run. Ja, den er ret godt løbet. Amen, altså. Hvor skulle man hen? Kønne, dit blinde apparat. Jamen, jeg er fucking blind jo. Nu prøver jeg at kigge. Nå. Godt spot. Man kan tak. Se ud over hele mappet her. Er der et hul? Lad os se et hul nede i det her eller andet sted. Nå, jeg har det sådan noget, mand. Eller hvad? Ja, det er der. Det er en decoy. Det er ikke det andet, vi skal op. Jeg har fundet det, så jo det. Der var et hul. Oh, den her vej. What? Der. Det var den her vej. Der var et hul. Du har noget tørre. Wait, okay, vindu. Nemt. Ja, hvor gik du hen? Nemt. Og det her. Nå. Snig. Jeg synes, det er sjovt at hoppe ud af mappet. True. Der kan man simpelthen ikke. Når man kan mærke gravity. Er det ikke? Altså det er ikke meningen, vi er i rummet lige nu, så burde det da være omvendt. Ja. Hvordan? Kan du ikke hoppe over? Okay. Burde det ikke være omvendt gravity? Altså det burde det ikke være lavere? Det er det. Det er et helt andet planet, det her. Arnold. Nu. Der er kratte med høj gravity. Men jeg fik, hvad jeg bedt om. Det er mærkeligt, når man kigger ned. Nå, nemt. Hvordan, Nej! Jo, det er stadig nemt. Kom op på den her, det kan vi ikke engang.
Det er faktisk ret smart. Wow. Det er starter, eller hvad? Ja, jeg tror jeg. What the? Det der mærkelige vand der, det føler det bugger lidt. Der, nej, jeg kan ikke finde ud af. Ja, der kan jeg ikke finde ud af rammehullet her. Så. Hvem er det, der har den der bug? Det er dig, Saki. Ja, men han er i hø hele tiden. Du har kornebuggen, den gamle kornebug. Ja, ja, ja. Kommer herned igen? Ah, smart. Der er åben igen herover, hvis der er en af jer. Open up! Open! Jeg har åbnet. Jeg må åbne den her. Nej, hvad er det her? Jo. Oh. Og det er fancy. Det er så sus med noget en dør, du. Hvorfor vil du sidste? Easy, dreng. Ej, vi har ikke 100. Jo, det, nej, vi har faktisk ikke. Og nå, nu har vi 100. Tror jeg. Ja. Draw. Det blev nu også gjort. Lad os være ærlig, fornemt. Ja, lidt fornemt. Jeg har regnet med, at det blev sværere sådan med de sidste, men det gjorde det ikke. Videoen sluttede måske sådan lidt brat, og det er fordi, at vi ikke er rigtig vidste, hvordan vi skulle, lige skulle reagere, fordi lige pludselig var med at beslutte. Vi har forventet en lidt bedre afslutning måske. Men altså, det var godt nok med alligevel, så sådan er det jo. Hvis du kan lide Mil, hvis du kunne lide den her video, så vil jeg meget gerne smide den et like, abonner på kanalen, det vil jeg så kæmpe så pris på. Ja, det er helt rigtig godt. Hej.